Yoga for mig er en eller anden måde at få noget overskud og sådan skabe noget rummelighed inde i mig selv. Jeg synes, jeg får en rigtig dejlig grounding af at gå til yoga, som er vigtig for mig. Det er selvkærlighed på et helt andet plan, hvor jeg lige får lov til bare at være mig og trække vejret. Den primære årsag til at dyrke yoga for mig og komme i Norden, det er fordi, jeg ikke kan lade være.